Altså dem, der tager en erhvervsmæssig uddannelse, de har virkelig de har en udfordring foran sig, men de er meget bedre stillet, når de er igennem det, og de får den, jamen de får den en super uddannelse, når de kommer i gang med den. Jamen, jeg hedder Henrik Bull. Jeg arbejder som VVS- og energispecialist, og i dag er jeg hos VVS Søberg. Mine arbejdsopgaver de spænder vidt. Lige nu er der selvfølgelig ekstrem fokus på den grønne omstilling, så det er montering af fjernvarmeinstallationer og varmepumper, der er det helt, helt store lige nu. Uddannelsen er jo nok baseret på den praktiske del. Altså, vi er jo størstedelen af tiden ude i virksomhederne og får lov til at lære faget gennem hænderne. Det her learning by doing-koncept, synes jeg, er vildt godt. Hvis man kan håndtere det og lige lære sig ind på retningen, jamen, så får du den fedeste uddannelse. Jeg tror, der er mange forældre, der frygter, at deres børn bliver låst, når de tager en erhvervsmæssig uddannelse. Og den frygt hører simpelthen ingen steder hjemme. Jamen, mulighederne for at læse videre og komme videre inden for det fag, man uddanner sig til, er jo kæmpestore. Inden for VVS-branchen kan man jo både gå ingeniørvejen, man kan blive sælger hos nogle producenter, man kan sidde ved en grossist. Jamen, der er uanede muligheder. Vi kan allerede se, at kurven den er ved at vende nu. Det kan man også se på arbejdsløsheden. Det er vist ikke nogen hemmelighed. Der er så stor mangel på os, og fagene er så brede. Så uanset hvilken erhvervsuddannelse man næsten tager, så vil man aldrig være låst. Erhvervserfaringen er altid et plus. Den grønne omstilling er jo ekstremt vigtig. Fordi vi er i en tid lige nu, hvor vi skal spare på energien, og det skal vi alle sammen. Og for at vi kan gøre det bedst muligt, jamen så bliver folk som os, altså energispecialister, bare sat i rigtig høj kurs. Vi er med til at fremme den grønne omstilling. Det er os, der kommer ud og installerer de grønne løsninger. Vi kalder jo nok os selv mere i dag for klimahelte, end vi kalder os for VVS'er eller energispecialister. Og det tror jeg virkelig på, at det navn det kommer til sin ret inden for vores fag.